Hvad så, og velkommen tilbage til Oliver Reagerer. Jeg ved faktisk ikke, hvad min kanal hedder nu, fordi jeg har optaget så mange videoer i streg, for helvede. Jeg har så meget tid. Jeg har tid til at lave så mange videoer, men det er så fedt. Men i dag, så skal vi reagere til noget ældre YouTube. Og noget, der var rigtig populært i det ældre YouTube, det var jo simpelthen at lave de her kalorie-challenges. Og jeg faldt i over den her Jeppe Ølgaard video. Jeppe kæmpe Deppe. Ham der Jeppe med de store øjenbryn og den store ja. Så ja, det var simpelthen det. Og han har jo lavet de her 10.000 kalorier challenges og mange flere kalorier challenges. Så jeg synes lige, vi vil se nogle af dem ud, fordi det er sådan lidt sjovt, hvordan gammel YouTube er. Så det synes jeg, vi skal hoppe ind i. Hvad så alle sammen? Mit navn er Jeppe, og hvis du har set min 100k sub special video, så ved du, at jeg førhen i mit liv har været en rimelig stor dreng. Jeg har været rimelig tyk. Hvorfor det? Fordi jeg elsker mad. Jeg fucking elsker mad. Det gør jeg også, Jeg kan faktisk godt lide mad. Den her video i dag, fordi at, der er rigtig mange, der har lavet den her 10.000 kalorier challenge. Og så var det der, jeg tænkte, at det må være sindssygt for mig, fordi jeg elsker mad. Lige nu er jeg på en kostplan. Det er så ikke i dag. Undskyld til mine coaches. Og der skal jeg spise 3.200 kalorier om dagen. Og jeg kan slet ikke spise mere end det. Altså, det er ikke så godt, hvis man er på kostplan. Men 10.000 kalorier, det er fucking meget mad. Det er faktisk en virkelig voldhammerende meget mad. Jeg glæder mig til det. Det gør jeg. Klokken den er, lige 2 sekunder. Klokken den er 10:30. Jeg står for en time siden. Jeg har ikke spist noget indtil videre, og jeg er voldsulten, så jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at lave den her video her. Døren åbnede lige af sig selv der. Jeg kan se, at der er rigtig mange af jer. Er der spøgelser? Jeg tror, spøgelserne, det er din slægtede, det er din slægtninge, de kommer for at sige, Jeppe, don't do it. En video om ikke subscriber til mig. Gør mig en kæmpe stor tjeneste. Det går herned, tryk på en rød knap. Ja, jeg kan desværre ikke, jeg er ikke logget ind på den rigtige kanal. Desværre. Det betyder så meget at få en ny subscriber. Om 12.000 subscribers, der rammer vi altså 200.000 subs. What? Hvilket er fuldstændig sygt i hovedet. Det fatter jeg ikke en skid af. Hvis du gerne vil hjælpe mig med at ramme... Hvor mange subs har Jeppe? Jeppe, han har snart 300.000 subs. Og være en del af min familie inden de 200.000, så kan jeg noget. Jeg vil ikke være en del af din familie, det vil jeg desværre sige. En kæmpe smoothie til morgenmad, så det tænker jeg også bare, vi gør i dag. Og hælder meget mere peanut butter i, og så hælder vi også noget havregryn i, tænker jeg, for der er mange kalorier i det. Og jeg tænker, at vejer alle maden. Er der kalorier i havregryn? Hold da op, hvor den fin var. Så bruger jeg en app, der hedder MyFitnessPal, hvor jeg kan track alle de her kalorier her, som jeg spiser i løbet af dagen. Vi starter med noget skyr. Så han laver 159 gram skyr. Bam. Men det er rigtigt, det kan jo godt være usundt. Eller det kan jo godt være sundt at være meget kaloriefyldt, eller så er det jo ikke så sundt. Det kan godt lyde sundt, men det kan godt være mange kalorier i det. En banan. Tror jeg, det har jeg ikke styr på. Og nogle blåbær, fordi at blåbær er meget foderen. Og nu kommer vi simpelthen til det, der er meget mange kalorier i, nemlig peanut butter. Præcis. Fy for helvede, der var sgu meget i. Ja, 200 gram peanut butter. Og til dem, der ikke ved det, så er 200 gram peanut butter fucking meget peanut butter. Og mine damer og herrer, den sidste ingrediens, det er simpelthen noget af det her motherfucking havregryn. Motherfucking havregryn. Skal du have den havregryn? Jeg kan give dig den motherfucking havregryn. Vil du have en motherfucking havregryn? Jeg kan give dig alle de grøn, du vil have. Du vil have havregryn. Jeg giver dig havregryn. Det var lige en lille rap til jer. 50 gram. Håber jeg kunne lide den, Sådan her, det er 100 gram havregryn. 100 gram simpelthen. Så jeg kan jo styr på det. Og sådan der har vi simpelthen vores morgenmad bestående af en smoothie med alt muligt lækkert i. Og der er 1744 kalorier i sådan en her base. Det er da meget. Det er bare for tykt til, den kan blende det. Ja. Sådan. Det lyder ikke godt. Der er 1700. Ej, jeg skal drikke alt det der. Jeg æder noget meget. Please smag godt. Det smager kun af peanut butter, men det er brødret nok. Ej, det er bare at drikke peanut butter. Det er ligesom at drikke peanut butter milkshake. Jeg ved ikke, om det findes. det er godt. Jeg skal have noget vand. Øj, hvordan kan man drikke så meget? Glas, tror jeg. Det var ret meget. Og tænk på en gang var det ikke hvem der havde flest penge. Det var ikke hvem der
kunne give flest penge væk, uden at gå bankerot. I dag, dengang, der var det sådan noget, hvor mange kalorier kan du indtage på en dag? Og så er jeg sådan, jeg kan tage 10.000. Og sådan, okay, så bliver jeg nødt til at tage 15.000. Altså, det var meget anderledes dengang. Det var dagens første måltid. Den smagte også bare. Jeg skal lige bare tænder for at få den her smag til at gå væk. Jeg tænker, jeg vil lægge morgen i den her sofa herover og se noget YouTube. Lige chill, lige stå mave, lige blive lidt sulten igen. Jeg er på at købe sko. Har du ude at købe sko, og du har kæft en stor pakke? Kom herover med den, mand. Den er godt nok stor, hva'? Du har satisfying, det der. Vask. de her. Det ser satisfying ud. Og klar, 1, 2. Ej. Men godmorgen! Yay! Nej. Nogle sko. Jeg ved ikke nogle sko. Passer til alt sko. Vi mangler også nogle sko herovre, altså vi har slet ikke nok. Vi skal have flere. Det skal vi da. Og det kan jeg godt se, der mangler lige et par stykker der. Hold kæft, mand. Sådan et par billige udgaver af Ultra Boost, eller hvad? Går jo bare en fake. Exposed. Damn, du. Farmand skulle flot, så. Altså, kan vi se noget ædelse? De skal på Mac'en, de skal på Mac'en. At McDonald's er lidt mere frøderen, når man skal spise meget af det. Nu skal de på Mac'en. Ja, jeg skal sådan en Altså, Big Tasty, så kører man. Det er umuligt, jeg kan spise alt det der. Det ser frøden ud, jo. Det ser meget frøden ud. Okay, jeg har bestilt sådan en homestyle med kylling og bacon og sådan noget der. Den er fucking og så har jeg bestilt 7 af de her dip her, for der er sygt mange kalorier i de her dip. Så jeg tænker bare at smaske en hel masse af det her på. Dip den ind for helvede. Ind i burgeren, så det er mere sauce. Ind i burgeren simpelthen. Mere kalorieindhold. Sauce den burger til. Jeg tror, når jeg skal spise det, så bliver den nok lidt varm. Jeg skal bare i gang, jo. Ej. Så må du få en burger til, så siger du der, hvor hård er min burger? Og så giver det en ekstra, så får du flere kalorier. Det er fucking klart. Det er fucking godt lifehack. Altid putte salt på jeres nuggets. Jeg ved ikke, hvorfor det smager bare meget bedre. Altså oversaltet. Alting skal oversaltes, det er bare en regel. Det er sygt med meget dressing i, faktisk. Jeg synes, det smager så godt. Så en svensk skal ikke lige have noget, han tager en dressing, tror jeg. Nej, okay. Okay. Det smager bare dressing. Altså, Svend gider jo heller ikke at være der mere, altså. Men det er jo for videoens skyld, han kan jo ikke sige, Jeppe, jeg gider ikke være her længere. Men jeg har været til hele mit liv. Og selvom man er mæt, spiser man bare noget mere, ikke? Havde McDonald's de der pomfritter? Spiser man bare noget mere? Det kan jeg slet ikke huske. 5 år siden. Jeg kan slet ikke huske, de har haft de der pomfritter der, faktisk. Det var også 10, så jeg tror ikke, jeg lagde mærke til det. Burgeren, nuggets, du. Så han er snart halvvejs. Jeg snakker cola, eller Fantaen havde det. Jeg tænker bare at drikke på vej ind i bilen. Jeg snakker lov at drikke, det går roligt. Jeg er så mæt. Jeg er rimelig presset. Jeg kan godt forstå det. Så bliver jeg lige taget billede, du. Og I kender godt selv følelsen, hvis man spiser meget McDonald's, så er man mæt på sådan en virkelig klam måde. Og sådan har jeg lige nu, jeg er virkelig mæt på sådan en voldulækker måde. Like den her video, hvis det godt vil have en 15.000 kalorier challenge. Jeg har en lille teori sindssygt. om, at det er fucking klogt at lige børste tænder efter hver gang man har spist, så er man klar til at spise igen lige om lidt. Jeg tager mit tandbørste. Det var rigtig flot. Jeppe spiser altså 2.524 kalorier på McDonald's, så lige nu er han på 4.268 kalorier i alt. Og det kan altså godt ses. Har du det godt? Jeg har det så godt. Jeg er klar til at spise lige om 1,5 time eller sådan noget. Skal du have noget mave? Ikke rør ved den. Skal du have noget mavemassage? Nej. Vil du have noget mere, Mac'en? Jeg har sagt mig, jeg har en god ven nu. Jeg giver dig noget mavemassage, sådan så maden har bedre. Mave! Du skal få McDonald's til, man. Fuck, hvor ikke klokken. Så godt. Okay, klokken den er 3:30 nu her. Jeg har lige ligget inde på værelset, lige haft ondt af mig selv, haft ondt i maven. Og jeg er stadig møghamrende med. Så mig og Tobi, vi tager op og træner. Er du klar? Ja, bro. Vi tager på træner. Vi ses. Gør det. Inden vi lige rammer fitten, så skal vi lige op pitstop hos Rema 1000. Yes. Hvad skal jeg i 300.000 der? Der er 411 kalorier i de her 3 her. Så det vil sige, at han kom op på halvvejs. Han kom op på halvvejs. Fuck, det mange år siden, jeg har fået sådan en her. Det var faktisk lige været lyst til. Ej, hvor er det bror. Jeg har købt 6 pakker i alt. Det svarer til lidt over 800 kalorier. Han har spist 6... Har han spist 6 pakker i alt? 6 pakker i alt. Det var faktisk lige været lyst til. Ej, hvor er det bror. Jeg har købt 6 pakker i alt. Det svarer til lidt Han har købt 6 pakker af over dem 800 der. kalorier.
Jeg troede, de skulle ned og træne. Så sidder de bare i parken og æder knubbers. Prøv at sige, altså, hans venner gider jo ikke engang at være med ham. Bang! Det var 3 knubbers. 411 kalorier mere til kontoen. Men lad os komme op og træne nu. Tobi er kommet op og træne. Så nu er de oppe at træne simpelthen. Med flækker imens, der er 235 kalorier i. Og jeg lover, at jeg drikker den her i løbet af træningen. Så det vil sige, at lige nu, efter jeg har drukket den her, så er vi oppe på 4.914 til snart, meget snart halvvejs. Så skål. Lad os få en god træning. Okay. Yeah. Træningsudstyr. Jeg er en presset mand. Jeg har det dårligt nu. Det kan jeg godt forstå, men jeg tror det er faktisk ret godt, at du fik taget den der. 3 knubber, jeg lige skal flex, så jeg er lige 411 kalorier. Altså, Tobi, han vil også have noget. Hvad med at tage banken, så... Han kunne godt have taget, men han tager, ja, det er ikke godt for ham. Han ved godt. Bam. Det vil simpelthen sige, at jeg har spist alt i alt 5.300 og... Fuck, nu har jeg glemt det. 5.326 kalorier, så vi er over halvvejs, men der er stadig lang vej. Halvvejs. Så vi skal ud med igen. Vi skal have noget mere prøver. Må jeg krøjse også? Hvad så krøjse? Man kan ikke se en skid overhovedet. Hej krøjse. Vil du ikke finde hurtigt? Mine damer og herrer, der er gået noget tid. Klokken er... Den er her meget 6:30. Jeg har mega... Den er her meget 6:30. Den er ikke bare 6:30, den er her meget 7:30. Jeg var nede Rema lige før. Jeg købte nogle chilinødder. Dem er der mange kalorier i. Nogle chips. Surt slik med lidt frøden, der er også mange kalorier i. Og vi skal lave noget pasta med noget rød pesto i, og så noget chokolade. Pesto, rød pesto? Jeg er slet ikke sulten overhovedet, altså jeg har fucking ud i maven. Men jeg skal igennem det her. Jeg skal nok klare det. Det er lidt ulækkert faktisk. Jeg skal bare spise en hel dag. Det vil jeg ikke rigtig. Det vil jeg ikke kunne holde til. Det. Nej, bare nej. Det vil sige, at alt det her, det vejer 715 gram, divideret med 2. Det vil sige, at jeg skal have 357 gram af det her. Det er lige præcis halvdelen. Det er cirka 357. Og en cola til os. Så når jeg har spist den her portion her, og den her cola her, så er jeg simpelthen oppe på 6.700. Så er vi ved at være der. Jeg har mad her til senere i aften, hvis nu jeg tænker, jeg skal bare have noget hurtig mad. Imens jeg skal spise den her mad her, så tror jeg, at mig og drengene skal se noget fodbold. Jeg ved ikke noget om fodbold, men de vil gerne se det, så jeg ser det helt sikkert også. Lad os gøre det, mand. Smag på det nu. Jeg ved sgu heller ikke noget om det. Det smager bare fucking godt. Den her og den her. Jamen, det må bare være så ærgerligt. Altså, spise det der mad. Når det bare sådan ikke er, altså når man ikke har lyst til det, når man bare ikke lige har lyst til noget mad, altså det er det sidste man har lyst til. Okay, sidste bid. Jeg tager min pølse der. Nej. Endnu så godt spil. Men det var simpelthen aftenmad måltid. Jeg er fucking med nu. Okay, prøv. Skræft, det er stjernemix. Den kan noget, det banger. Den her lille bitte skål slik her, der er altså 350 kalorier. Det er fandme mange kalorier. De ryger hurtigt ned, tænker jeg. Det var simpelthen den sidste stykke slik i slikskålen. Det vil sige, at jeg er oppe på 7.066 kalorier. Så jeg har kun 3.000 igen. Klokken er kvart i 8. Vi venter på en af mine kammerater, som kommer lige om 2-3 minutter. Så tror jeg, vi skal ned og spise noget pizza. Pizzaen, du flytter til København. Ja. Og hvor langt vi bor fra mig? 30 meter. 30 meter? 100 meter måske. Cirka 100 meter. Ej, ikke 30. Er væk fra mig, så det er pisse lækkert, at jeg er på et af mine næste homeboys herover til København. Og vi skal nok have noget pizza lige om lidt, så vi ses lige om lidt. Vi er simpelthen gået hele vejen op til en pizzabar, som stod der lukket kl. 22. Og den har allerede lukket, så nu er vi på vej tilbage igen. Dang it. Yikes. Det må blive Mac'en så igen. Kæmpe yikes faktisk. Hvad fanden gør vi så? Tager til Indre. Vi tager ikke til Indre By, det gider jeg simpelthen ikke bruge. Jeg er så mæt. Jeg tænker, at vi tager Rema. Vi køber noget frøder. Simpelthen Rema igen. Det er 3. gang, du har været Rema. Det spiser. Og der er lige nogle flere, der skal have et billede simpelthen. Ja, lad os gå. Hvis du nogensinde møder mig i virkeligheden, ikke også? Kom over og tage et billede. Jeg skal tage billeder med jer. Jeg synes, det er så hyggeligt. Vi er simpelthen kommet med lejligheden igen, og der er sgu ikke så meget at sige. Vi skal bare i gang med at lave noget mad, så... Madmontage. Gør ligesom Johnny Gale, fordi at så bliver vi jo bare ikke monetized.
Og så putter vi ekstra salt på det, putter lidt peber på det. Lidt mere fløde, fordi det skal jo være fedt. Noget vi har lavet, og der har man frem til er 1177 kalorier i sådan en portion her, på grund af tortellinierne, skinke og fløde. Lad os smage det her. Det er meget fløde faktisk. Det er fløden. Det smager godt. Der er de ven her, han joiner også. Men jeg tror, jeg skal skide igen. Også det. Hvorfor skider du så meget? Så jeg tænker bare... Jamen, det er Tobi, han skider hele tiden, altså. Han kan ikke lade være. Der kommer en timelapse af mig, der spiser alt det her mad her. Værsgo. Får vi simpelthen en sindssyg timelapse her. Det er bare dejligt. Så har jeg simpelthen købt en Faxe Kondi, og der er 135 kalorier. En Faxe Kondi? Skål på det. Okay, sidste bid af det her, mine damer og herrer. Det blev lidt godt. Sådan der. Vi er tæt på. under 2.000 kalorier for at være mål med det her. Og klokken er nu her. Det er sindssygt. 10 om aftenen. Jeg er fucking boostet. Jeg ved ikke hvorfor. Eller det kan jeg godt forstå. Det er fordi, der er meget mad i min mave. Jeg håber, I liker på en 15.000 kalorier challenge. Det kunne være så luksus. Men... Hvordan har man lyst til at fortsætte sig? Altså fortsætte det der. Jeg vil lige det er sindssygt. Se noget mere bold, og så med mine homeboys, og så opdaterer jeg lidt senere. Jeg tror, det er den der fløde der bare lander så ulækkert i maven. Altså, jeg har det virkelig det varmt. Tror jeg så også. Der er ikke noget ord, der kan beskrive det her bedre end bare varmt. Jeg har det så klamt. Altså, jeg har det så ulækkert. Jeg føler seriøst, at jeg sveder fløde, mand. Jeg bliver til bare tæt. Sveder fløde? Det virker faktisk godt. Au. Klokken er nu her 10 minutter i 12. Jeg har lige været gå en tur med ham i kammerat fra Næstved og Krøjs. Bare lige for at få det gang i kroppen, fordi jeg kæft hvor det er en god idé, det er en god idé. Jeg skal simpelthen klare den, der skal jeg sgu. Lad os gå ud og spise noget mere mad. Nej! Det må blive det her, kan jeg mærke på det hele. Det her var det pasta tidligere, der var på panden. Det har bare lige puttet op i en skål. Og det har bare ligget ude i alt for mange timer, så det ser rimelig tørt ud nu. Så jeg tænker, det får en gang i mikroovnen, og så spiser jeg sgu lige det. Der var nogen, der har lagt. Hvordan kan jeg ikke drikke den? Jeg tror, det er, fordi du ikke er Spider-Man. Jeg tror simpelthen, det er derfor. Det er simpelthen, fordi du ikke er Spider-Man. Den her pastaret her fra tidligere, der er der 1251 kalorier i. Jeg har lige set mange kontorer, jeg tror bare, vi ser noget YouTube nu, og ser simpelthen noget YouTube imens. Jeg ser også YouTube, men jeg spiser dog ikke noget. Let's go. Hvor smager det ulækkert. Efter så lang tid. Ja. Jeg tror ikke, han har det godt. Ej, det er ulækkert at bare spise så meget. Det er så varmt at spise. Det er helt vildt. Jeg tænker lige at lade det her være. Her, jeg tror ikke spise det lige om lidt, men jeg skal bare lige spise noget slik først, for lige at få en anden smag i munden. Okay, jeg skal lige have noget slik. Altså, det ser sikkert super frødet ud. Jeg har på ingen måde lyst til at spise mere. Altså, den der passeret kunne low-key godt overveje sådan prøve på et tidspunkt. 100 gram slik her. Jeg har jo så heller ikke spist 8.000 kalorier. Altså, 350 kalorier. Og når jeg spiser det her og det her, så er det næsten færdig. Altså, jeg er fucking tæt på at være færdig, men ja, jeg kan ikke snakke så meget, jeg skal bare spise. Bare spis, du. Montage. Jeg er så træt, mine kæber er tyk så meget. Det kan jeg også godt forstå, de har været i gang hele dagen. Sidste 2 vingummier. Vingummier, det var faktisk sådan, okay, kom igennem. Okay, jeg ikke magte at spise med det her. Jeg kommer til at brække mig, men jeg ved det bare. Nej. Jeg henter lige nej. skål, fordi hvis man skal brække mig. Kom nu. Han er tæt på. Færdig med den der pastaret. Det går, der ligger sådan 6-7 stykker pølse tilbage. Fuck dem. Jeg kan ikke klare med det. Jeg er nu oppe på 9.900. Var det lige Jeppe Kæmpe, der opfandt 6-7, eller... Det kan godt være, det der. 70 kalorier. Jeg mangler så fucking lidt for at ramme 10.000. Det er meget lidt. Det er nogle få stykker slik. Det er nogle få stykker slik. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget lignende, og jeg er så træt, og jeg er så ulækker, og jeg sveder fucking meget, mand. Jeg brokker mig helt sindssygt lige nu også. Jeg har bare købt det chips. Og men hvis det der slik ikke var så svært at komme igennem, så tag noget slik. Jeg har chilimøder her, men altså, jeg magter ikke spise noget af det over. Nej, men så tag noget slik, det er det, jeg siger til dig. 30 gram slik, tænker jeg. Bum, 31. Præcis. 30 gram slik, og så har jeg næsten tømt en hel pose. Der er nemlig 117 kalorier i 30 gram af det her slik her. Og når jeg spiser det, så er jeg ikke bare oppe på 10.000. Så er jeg oppe på 10.000 og 96. Let's go! Bare det for ren overskuds skyld, så spiser jeg selvfølgelig hele det her. Så han har simpelthen ramt
10.000 kalorier og en, jeg ved ikke, orgasme eller et eller andet. Altså, det lød lidt sindssygt. Det var sindssygt. 10.000 kalorier. 10.000 kalorier. Ærligt, så havde jeg ikke troet, det ville være det er sindssygt. Klokken 1:30 om natten. De fleste spørgsmål lige nu... 1:30 om natten? Er du med? Og der kan jeg sige, ja, det er jeg. Det har været hele dagen. Jeg har legit lyst til at forstå. Men det er også bare spild af mad, ikke? Tusind tak for, spild af mad. YouTube for tiden. Det betyder så meget. Og tak fordi, at I gør sådan, så at jeg kan leve af min drøm. Nemlig at lave videoer til jer derude. Ses, Selvfølgelig. Lad mig dejligt. Det havde jeg ikke brug for at se, det der. Og jeg vidste bare, det var kommet. Det havde jeg ikke lige brug for at se, det der. Jeg vil kæmpe. Jeg tror lige, at gå væk. Jeg finder lidt random sted her. Det er der, hvor de træner simpelthen. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg håber, I nød at se noget ældre YouTube, ja. Det var faktisk ret hyggeligt lige at se tilbage på den gang, hvor det ikke hele skulle gå så stærkt, og det handlede om penge. Så vi ses i næste.